Hej, mit navn er Victor Altoro. Jeg er Danmarks bedste isskøjteløber. Efter en succesfuld rulleskøjtekarriere med EM-podier, Danmarks mesterskaber og Europacup-sejre, er jeg skiftet til speedskating med det mål om at komme til OL. Sidste år blev jeg officiel OL-kandidat, og jeg var blot marginaler for at kvalificere mig. Trods skuffelsen fortsatte jeg min sæson og endte på World Cup-podiet. Nu ser jeg fremad mod OL 2018, og i netop den forbindelse søger jeg sponsorer. Som sponsor får du foruden dragtlogo, omtale og reklame gennem min hjemmeside samt sociale medier, såsom Facebook, Twitter og Instagram. Og selvfølgelig chancen for at hjælpe et talent mod OL. Jeg er klar. Er du?